at lave. Vi skal lave tre. Hvilken tror jeg det var? Tricks på trampolinen. Ja. Del 3, tror jeg det. Ja. Nej, det... Jo, fordi første del, det var med Christoffer. Anden del, det var vel den, vi lavede for Nej, 5 minutter siden. del 2. Det der, vi lavede for 5 minutter Del siden. 1, det her det er del 2, og så del 3, den kommer ind fra vejen. Yes. Så ja. Del 3, den kommer ind fra vejen. Så det... 3, den kommer ind fra vejen springhal. Hvis I ikke kender den, så gå ind på deres hjemmeside, vejen.dk. Og så kan I måske møde os, og så kan I få autografer. Yes. Vi kommer derhen på mandag. Ja, Vi ved bare ikke lige for, hvad for et tidspunkt. Bare, jeg tror imellem der til, der ved eftermiddag, der kommer vi nok derover. Der er vi eftermiddags. Ja. Og så kan I møde os, og så kan I få et billede af en autograf. Vi skal lige tage nogle billeder så. Men vi skal op og springe nu. Ja. Fuck den der. Velkommen afsted. Filmer du direkte, eller hvad? Ja. Skal jeg bare springe? Min hund synes, de der høns, vi har, når de er mega uhyggelige. Din hund, eller hvad? Ja, min hund. Jeg lukker lige her. Ja, nej, jeg lukker lige. Okay. Jeg skal fandme lave en baglander. Fuck, det er svært at lukke, mand. Ej. Fuck, jeg ligger lige her. Nej. Film her nede på græsset. Ej, lad mig på! Så jeg har backflip. Sæt det derover. Sæt dig over din plads, din lille dreng. Jeg skal være højere end dig og større end dig, mand. Wait. Au, fuck. Så må fucking på min fødder, mand. Din fucking træt, mand. Bare lige for en sikkerheds skyld. Okay, nu skal vi til Elias Spunko Road. Eller nej, ikke Spunko Road. Bare Spunko Knold. Det har vi fået fra Gex. Ja. Gexer. Gexi, boy. Filmer du overhovedet der? Ja. Okay, hvad synes du, jeg skal lave, Ralle? Sejt. Hvad? Sejt. Hvad fanden er det? Det har jeg vist dig her for et par uger siden. Jeg laver bare Yes, Bongo, motherfuckers. Spunko. Motherfucker. Nu er den her Spunko tænkt på. Nu er den nødt til at hoppe. Ellers går den død. Se, man kan ikke. Man skal hoppe rundt hele tiden. Og vi hopper herover. Jeg giver dem det simpel. Okay, jeg laver en salto nu. Er I klar? Klar alle sammen, jeg laver en salto nu. Det er det. Skal jeg filme? Nej, jeg laver en salto så. First person. Jeg faldt. Ej, du skal ikke smide kamera. Jeg skal kamera. Du skal ikke smide kamera. Jeg er Piggy Larsen. Bare din Au! Altså, du skal ikke smide kamera. Okay, vi ses alle sammen. Tak fordi I så med for den her video. Den er meget Spongo-video igen. Måske det bliver det her via Spongo nummer 2. Men vi ses i næste video. Husk at like, subscribe Og kommenter videoen. ja, og så spørgsmål ind på Instagram. ja, begge Instagram. Du siger din Instagram. Min Instagram hedder Rasmus Bull. Min Instagram den hedder Liv Mathias. Så det. Vi ses. Det er fordi det man kaster oprendet, men Ja, vi ses. Hej.